Hej, jeg glæder mig til at hjælpe dig med at komme i gang med din MyMobilex-profil. I denne videoguide vil jeg vise dig de første trin, hvordan du logger ind og afgiver en ordre. Som det første skal du gå ind på mobilex.dk og logge ind på MyMobilex. Forhandlerlogin finder du under MyMobilex-ikonet i øverste højre hjørne. Indtast de login-oplysninger, du har fået tilsendt, for at få adgang til forhandlerportalen. Når du er logget ind, klik på Afgiv ny ordre i menulinjen. Du kan fremsøge produkter direkte i webshoppen eller via hurtigsøgefunktionen ved at indtaste enten varenummer eller produktnavn. Klik på det ønskede produkt for at lægge det i kurven. Fortsæt bestillingen ved at trykke på videre og tjek, at leveringsoplysningerne er korrekte. Bekræft til slut bestillingen. Herefter pakker vi ordren og sender den afsted til dig hurtigst muligt.